Osmose. Et stof, f.eks. vand, kan blive transporteret igennem en membran, selvom der i forvejen er meget vand på den ene side af membranen, på den anden side af membranen. Det kan ske, da cellemembranen er gennemtrængelig for mindre og ikke ladede forbindelser. Når koncentrationen af en forbindelse, der ikke kan komme igennem membranen, er større på den ene side end på den anden side, vil f.eks. vand trækkes ind til den større koncentration for at skabe ligevægt i koncentrationsforskel. Hypotese. Inde i auberginen er der vand, og der er salt på overfladen. Vandet vil søge hen til det sted, hvor der er salt, fordi der er lidt vand der, hvor der er salt. Og vand vil øge vandekoncentrationen i salt, så der er lige høj koncentration. Men salt kan ikke komme ind, da salt er ugennemtrængelig. Men vand kan godt komme igennem, da vandet er gennemtrængeligt. Hvis man vejer auberginen, før man kommer saltet på, så kan man se, at den vejer mere efter noget tid. Efter noget tid er vandet trukket ud til saltet og vejer mindre. Jeg lavede mit forsøg ved hjælp af auberginen. Jeg startede med at lægge salt på den ene, som er den her. Jeg ville lægge salt på den ene aubergine, og den anden lod jeg være, som den var. Jeg lod dem være i 6 timer, og efter 6 timer, der kunne man se, at den som der var salt på, havde trukket sig sammen og var helt tør og slasket, og der var kommet noget væske ud. Her på den her video, der vil jeg vise, at den som der var salt på, den er meget slasket, og den er også blevet tør, og den har skrumpet. Og som den anden er meget bedre end den. Den er ikke lige så slasket, og den er heller ikke lige så tør. Det jeg kunne gøre bedre, det var at jeg kunne starte med at veje auberginerne, for at se hvor meget deres masse vil blive efter forsøget er færdigt. Og så kunne jeg også veje mængden af salt, som jeg kommer på. Og det jeg også kunne gøre bedre, det er at jeg også kunne sørge for at få taget billeder af den hver anden time, så jeg kunne se hvordan den forandrer sig.